Jeg hedder Charlotte Ettrup Christiansen, og jeg har netop færdiggjort min Ph.D. i antropologi her i juni 2021 på Aarhus Universitet. Og det var en Ph.D., som handlede om oplevelser af guidet fælleslæsning for psykisk sårbare unge i Danmark. I læsegruppeprogrammet fra deltagere til læseguide, som var ledet af Læseforeningen. I den her video fortæller jeg om, hvilken betydning læsegruppen havde som et frirum for de unge i en til tider presset hverdag. Til slut kommer jeg med 3 gode råd til dig, som måske skal ud og starte din egen læsegruppe op. Inden de unge begyndte i en læsegruppe, havde de en vis ambivalens over for den. De var dels nervøse for, om de andre havde det meget dårligt, og om man ville komme til at tale om nogle meget tunge emner. Sådan viste det der så dog slet ikke at være. Der viste sig at være rigtig meget latter og højt humør i grupperne. Nogle var nervøse for, om det litterære niveau ville være lidt lavt, mens andre var nervøse for, om det måske ville være lidt for højt til, at de kunne følge med. Nogle oplevede faktisk i grupperne, at man skulle vide ret meget om litteratur og forskellige forfattere for at kunne følge godt med i snakken. For nogle var det ambivalent at begynde, fordi de følte, at det at starte i en gruppe for psykisk sårbare satte dem lidt i bås. Nogle havde oplevet, at familiemedlemmer havde svært ved at acceptere, at de var sådan nogen, der havde brug for at gå i sådan en gruppe. Flere havde svært ved at sige det til andre end deres allertætteste venner, og ville f.eks. ikke sige på deres arbejde eller praktik, at de skulle gå i den her læsegruppe. Samtidig syntes de fleste, at det var rart at vide, at det var en læsegruppe, hvor der var plads til at have en dårlig dag, og hvor man vidste, at man havde samme udgangspunkt, og alle sammen måske havde noget med i bagagen, uden at man behøvede at fortælle en hel masse om det. I løbet af mine interviews fortalte en del, at de begyndte i læsegruppen med et håb om et sted, hvor der var plads til lidt flere følelser, end der var i deres hverdagsliv. De havde tidligere erfaringer med litteraturlæsning som en meningsfuld og følelsesmæssigt stimulerende oplevelse, og mange havde gode litteraturminder fra deres barndom og ungdom. For eksempel spurgte jeg læseren Sandra, om hun synes, at læsning den kunne erstattes med en anden aktivitet, for eksempel blomsterbinding. Til det svarede hun nej. Litteraturen havde nogle særlige kvaliteter, i og med at den kunne lade en rejse steder hen og gennemleve nogle følelser, når nu ens eget liv måske stod lidt stille. Mange, især de unge, der blev i grupperne længe og måske blev uddannet til at blive læseguider, havde en udtalt interesse for læsning og litteratur på forhånd. De deltog f.eks. i andre grupper på deres bosted eller på deres universitet, eller havde en læseklub sammen med nogle venner. Og en del skrev også selv litteratur eller f.eks. dagbog. Læsegruppen var altså også et interessefællesskab. Der var dog også en mindre gruppe, som begyndte uden et særligt litteraturkendskab. Mange havde fået svært ved at læse papirsbøger selv i årene op til de startede i gruppen. Det var enten på grund af den medicin, de tog, som kunne give dem hovedpine, hvis de læste, eller det kunne være på grund af, at de havde stress eller depression, som nedsatte deres koncentrationsevne. Nogle kunne derfor kun læse poesi, da de begyndte i gruppen, og en del havde forsøgt sig med at høre lydbøger i stedet for. For den her gruppe var læsegruppen en blid vej tilbage til litteraturen, fordi teksterne netop blev læst højt for dem. Rigtig mange begyndte i læsegruppe med en håb om et sted, hvor man kunne engagere sig seriøst og fagligt i litteratur og læsning, men uden det her præstations- og perfektionspres, som de havde oplevet i deres uddannelse og skoleliv. Det håb blev i høj grad indfriet. Selve læsegrupperne blev ofte betegnet som et frirum af både læsere og læseguider, og jeg synes, det er et rigtig fint begreb til at dække over den ideale, vellykkede fælleslæsning og komme ind på de nødvendige elementer i den. Og det er nogle elementer, som jeg vil ridse op, og som du med fordel kan tænke på som læseguide, når du skal starte din læsegruppe. For det første, når man begyndte som ny deltager i en gruppe, så forklarede læseguiden, at her var der ikke nogen krav om at sige noget, og der var ikke krav om, at man skulle præstere noget bestemt. Man skulle ikke vide noget særligt om litteratur på forhånd, og der var ikke nogen rigtige eller forkerte holdninger til teksten. Læseguiden stillede nogle meget åbne og oplevelsesorienterede spørgsmål til teksten.
Frirummet dækkede altså også over, at der var fri fortolkning af teksten. Og det her princip, det gjorde, at de tekster, vi læste, fundamentalt set blev tvetydige. Vi kunne aldrig fuldstændig i læsegrupperne komme frem til en endelig konklusion på, hvad teksten egentlig betød, eller hvad forfatteren egentlig havde ment. Fordi der netop alle holdninger eller alle læsninger var lige gyldige, så at sige. Det her princip betød også, at dele af teksterne kunne være fremmede eller fremmedartede og uforståelige, og det gjorde ikke rigtig noget i det her frirum. Deltagere blev ydermere heller ikke bedt om at fortælle om deres diagnoser, eller baggrund, eller deres jobsituation. Det talte man kun om i de tilfælde, hvor det naturligt kom op i snakken om teksten. Deltagerne var på den måde i frirummet også fri for at skulle præsentere sig via deres forhistorie. Teksterne afspejlede heller ikke et målgruppeislet eller en diagnostisk problem, men var valgt af læseguiden ud fra dens litterære kvalitet og fordi den havde vakt en nysgerrighed. I læsegruppe Frirummet var det altså dagens tekst, der var i centrum. Det betød også, at gruppen typisk vendte tilbage til teksten, efter at have talt om personlige oplevelser eller historier fra den virkelige verden. Udover selve fotokopierne af den prosatekst og det digt, som blev læst på den dag, så bestod læsegruppe Frirummet også af kaffe eller te eller saft og nogle snacks. Det kunne være chokolade eller nogle kiks eller noget frugt. Og det synes jeg er vigtigt, fordi det gjorde sessionen hyggelig, og det gjorde også, at der var noget taktilt at støtte sig til, ud over de fotokopierede tekster. Man kunne som deltager lige tage et stykke chokolade eller et sip af sin kaffe, hvis man synes, man havde sagt noget lidt dumt. Her har jeg taget nogle eksempler med på tekster, vi har læst i læsegrupperne. Som det ses, blev teksterne matchet på kryds og tværs af både geografi og perioder og genre. Og de blev typisk ikke målgruppematchet. Det vil sige, at teksterne handlede ikke som sådan om psykiske problemer eller ungdomsliv. For at sætte lidt mere kød på, hvordan nogle af de unge læsegruppedeltagere talte om frirummet, er her et par citater fra deltagere, som jeg vil læse højt. Det første er fra en, jeg har kaldt Mathias, som var deltager, som blev uddannet til selv at blive læseguide. Og han siger kort og godt: i litteraturen føler jeg ikke, at jeg bliver dømt. Litteraturen giver et frirum. Og en anden deltager, Josefine, som også blev uddannet til at blive læseguide, hun siger: jeg ved, i den her læsegruppe dealer vi alle sammen med noget. Jeg ved ikke nødvendigvis hvad, men jeg ved, at vi er her, hvis vi kan karakterisere os selv som psykisk sårbare. Så der er en omsorg. Også selvom jeg ikke forstår dem, så ved jeg, at der er noget, der får dem til at tænke, som de gør, og det skal jeg selvfølgelig kunne rumme. Guided fælleslæsning er en metode, som jeg mener særligt fremmer det her med at læse for stemningen. At læse for stemningen er et begreb, jeg har lånt af litteraturforskeren Hans Ulrik Gumbrich. Og med det begreb forstår jeg, at læseren bliver stemt eller samstemt med den tekst, han eller hun læser, og den univers og den atmosfære, som teksten præsenterer, for den tid, som læsningen foregår. I læsegruppen skete den her sammenstemning på et kollektivt plan. Gruppen stillede spørgsmål, holdt pause og afsøgte på sådan en cirklende eller summende måde forskellige elementer i teksten. Denne måde, sammen at summe og være til stede med teksten, står i modsætning til begrebet om at reading for the plot, altså læse for at finde ud af, hvad det hele ender med. Når du mødes med din læsegruppe, kan du altså være bevidst omkring, hvordan I sammen skaber sådan et rum med en særlig atmosfære, der er farvet af den tekst, som du har taget med, og bliver bragt til live igennem højtlæsning og diskussion. Her er det også en facet af frirummet, at din læsegruppe ikke på forhånd kan vide, hvilken stemning der bliver skabt i dag, fordi de ikke ved, hvilken tekst du tager med. Og det er også noget af det, der gør det spændende fra gang til gang at se, hvad det er for en oplevelse, man får i dag, og hvilken tekst læseguiden har taget med. Nu vil jeg så til slut gå over til, hvordan det så kan have en positiv betydning for de unge læsegruppedeltagere, som har psykisk sårbarhed inde på livet.
For at belyse det vil jeg kort komme ind på, hvad et selv vil sige. I fænomenologien bliver selvet ofte defineret som ens måde at møde verden på. Ens selv, eller subjektivitet kan man også kalde det, er ens sansning og fortolkning af verden i et her og nu, altså bundet til tid og et sted. I det læsegrupperummet er farvet af den læste tekst, har jeg argumenteret for, sammen med min kollega Anne-Line Dalsgaard, at deltagere får mulighed for at have en alternativ selvoplevelse i læsegruppen, i forhold til den gængse selvoplevelse, de har i deres normale hverdagsliv. Som jeg beskrev i det andet oplæg, var hverdagsselvet for de unge, jeg fulgte, præget af oplevelser af manglende overskud, ensomhed og stress. Og oven i det havde mange en oplevelse af at sidde lidt fast og ikke vide, hvornår man var klar til at rykke videre i livet. Med sådan en oplevelse, de kunne så få lov til at træde i baggrunden under selve læsningen, som netop var præget af tilstedeværelsen af et fælles tredje, den læste tekst. Mange kultur- og sundhedsprojekter i dag igangsættes og italesættes ud fra en forventning om en form for terapeutisk potentiale. Deltagerne i de her aktiviteter kan arbejde med sig selv og blive styrket gennem de æstetiske oplevelser. Sådan var vores læsegrupper også italesat fra starten. De blev beskrevet med en forventning om en empowerment-effekt. At de unge ville komme styrket ud af en læsegruppe og gå igennem en form for bevægelse fra A til B til C. Flere deltagere oplevede sig også styrkede, og nogle gik i gang med uddannelse eller arbejde, mens andre ikke gjorde. Hvad der viste sig mere centralt, var muligheden for at træde ind i et rum, hvor man netop ikke behøvede at arbejde med sig selv, eller forholde sig til sin egen sårbarhed. Det vil sige, at guided fælleslæsning tilbød mere et øjebliks pause, end et skridt på vejen af en terapeutisk sti. Som det ofte bliver sagt i læseforeningen, og som jeg også mener, The Reader har sagt på forskellige måder, er der nogle ikke-intenderede effekter af guided fælleslæsning. Det virker netop fordi, at det ikke er sat op som en form for terapi. Det vil sige, at du kan med fordel som læseguide flytte dit fokus væk fra den enkeltes problematikker og behandling, og i stedet række fokus på, hvordan læsegruppen tilbyder et åndehul eller et frirum i et samfund, som kan være presset og præget af stress. I det her frirum kan du netop slippe for at tænke over dine egne skavanker og problemer. Det vil sige, frem for genkendelse af allerede eksisterende virkelige problematikker i den tekst, man sidder og læser, så skabes der helt nye virkeligheder eller rum, når læsere og læseguider mødes og læser sammen på en forholdsvis ritualiseret måde. Her vil jeg så til slut samle op med 3 gode råd til dig, som skal ud og starte en læsegruppe. For det første, tænk nærmere, at du skaber et frirum med din læsegruppe frem for terapi. For det andet, bed ikke deltagere om at fortælle om deres diagnoser eller baggrunden for at deltage. Og for det tredje, vend altid tilbage til teksten, efter I har været ude på ekskursioner i samtalen. Og her vil jeg så slutte af med et slide, hvor jeg kommer med nogle forslag til videre læsning, hvis du er nysgerrig på nogle af de her emner, jeg har været inde på i det her oplæg.